Hej! Vil du ikke med mig en tur i skoven? Så kom med. Ind i mørket og dybet i dag. Herind, hvor vi kan forestille os, at elverpigerne de danser, når der er diset og tåget. Det er også herinde af dårdyrene, krondyrene. Du kan se det her, hvis du kigger godt efter. De har gået her. At de indfinder sig, når de hygger sig og går igennem skoven. Nogle gange så kan vi også finde deres reder, der hvor de har ligget og sovet i løbet af natten. Men i dag, der skal jeg herhen. Og det er fordi, at jeg har brug for det der lige lukker sig over mig i dag. Det synes jeg også er ret fantastisk. Og det der med, at skoven den altid byder det, som jeg har brug for. Nogle gange kan det være en søbred. Nogle gange kan det være en å. Og andre gange, så kan det være nåletræernes mørke og fordybelse. Herinde, hvor solen den falder imellem stammerne, og bare skaber sådan et magisk lys. Det er ligesom et eventyr. Kan godt falde lidt tilbage til nogle af de her Hans og Grete historier. Kan I huske den? Hans og Grete? Ja, godt. Og alle mulige andre gode eventyr, som er skabt i skoven. Trolde, alfer, feer, nisser. Alt det der med at lade fantasien rejse, når jeg går her. Nogle gange, så kan jeg også gå efter målet om at finde på noget, kigge efter, som kan guide mig lidt i hverdagen. Det kan være, at der er noget, jeg synes, der lige er svært at forholde mig til. Eller noget, der driller. Så kan jeg måske se efter nogle små tegn på noget, der kan hjælpe mig til at vise vejen. Hvad er det så for en vej, jeg skal gå? Hvor er det, jeg skal kigge hen for at nå de mål i livet, som jeg gerne vil nå? Der er så mange ting, jeg kan herude i skov. Og du kan også komme med. Jeg har de her guidede vandreture. Nogle korte nærværsture, hvor vi sætter os ned og krammer træer og mærker skoven. Mærker nærværet og fordyber os. Og ikke går særlig langt på et par timer. Så har jeg også sådan nogle stillevandringer, hvor man bare stille og roligt går langs skovstierne. Og vi holder os derude, hvor vi ikke får særlig beskidte fødder. Og bare nyder det, som skoven byder os, når vi går her i stilhed sammen. Og så er der den der lige om lidt, her den 24. februar. Der er sådan en vandretur, som ikke rigtig er en vandretur. Det er mere en sidning. En aften den 24. februar, hvor fuldmånen den forhåbentlig lyser klart på en stjerneklar himmel. Men det kan jeg ikke love, fordi naturen er jo, som den nu engang er. Men den vil være der et sted, fuldmånen, og den vil være klar til at guide dig, når du sammen med mig finder roen i skoven nede ved Sibirien, og finder et godt sted og sætter dig ned. Så sidder vi der i en god times tid, og bare nyder vores eget selskab, stilheden, skovstranden, og forhåbentlig månen, der lyser over havet. Men lige nu, der vil jeg, tror jeg, sætte mig heroppe af det her træ, og kigge ud på solens stråler, der er lige herude, hvor nåleskoven faktisk slutter. Og der kommer lys gennem toppen af skovens træer igen.